Hej alle sammen, og velkommen til den fjerde søndag i advent. Vi vil i dag quiz om en hel masse præm... Nej, hvad... Hej alle sammen, og velkommen til den fjerde søndag i advent. Vi har i dag en adventskonkurrence. En lille quiz, hvor I kan vinde en hel masse fede præmier. Fra blandt andet Faxe Kondi og AaB Shoppen. Og vi møder jo AGF i eftermiddag kl. 4, og inden da, så vil vi lige lave en lille quiz. Vi tager første spørgsmål her. Vesttribunen havde i år jubilæum som stemningstribune. Det blev markeret til årets første hjemmekamp mod Brøndby IF. Hvilket jubilæum var det? Jeg tror, jeg har den. Ja. Har du den? Jeg siger 25 års jubilæum. Jeg siger også 25 år. Lad os tjekke. Det er kropstændende rigtigt, mand. En på en. En på en. Vi går videre til næste spørgsmål. Og i øvrigt, så kan man også vinde de her plakater. I hvor mange år har Aalborg Stadion ligget i Aalborg Vestby? Puh. Nu skal vi sætte mig til igennem. Det kan godt være helt galt på den nu. Jeg sætter sig. Du er helt i tvivl derhenne. Ja. Og jeg er klar. Hvad siger du? Jeg siger 60 år. Jeg er lidt højere op. Jeg siger 125. Jorden. Ja. Vi tjekker efter. Du tager den. Den her. Ja. 100 år. Ej, jeg er tæt på. Det er ærgerligt. Pis os. Tættest på. Hvad var sidste sæsons højeste tilskuertal på Aalborg Portland Park? Kampen blev spillet i 1. september 2019 mod FC København. Du. Jeg skal også lige vide, hvor mange der kan sidde. Hvor mange kan der sidde? Ja. Jeg siger 10.500. Jeg går nok højere op. Jeg siger 13.431. Du tjekker efter. Jeg er helt galt på den her. 11.645. Nu kan jeg jo så ikke lige... Det er dig, der er tæt på. Ja. Satans. Tager du den så 2-1? Perfekt. Så får du du får sådan en her plakat med hjem, som I også kan vende derhjemme fra Vesttribunen. Så fedt, mand. Og det hele.